Hej, velkommen til 644. Ja, jeg er alene her i dag. Jeg sidder her på min værelse og tænker alligevel på det nye optageprogram, jeg mig og Mia får skaffet os. Mika er desværre syg i dag, så han kunne ikke være med. Men jeg tænker mig at spille Slender i 8 sider. Så hvad siger til, at vi bare hopper direkte ind i det? Okay. Sammen alle 8 sider. Alright. Oh, Jesus Christ, er langsom. Move, bitch! Move! Hold da kæft, hvad er den langsom. Hvad gør med, hvis man trykker Q eller sådan noget, så kan vi zoome ind. Nå, oh, yeah, der var den. E, så zoomer man ind, og Q, så zoomer man ud, åbenbart. Og på Shift løber man vist, ligesom i Slender Woods. Ja, hvad er det? Der er en side. Der er helt klart en side. Tak, her 3A. Det var så lidt også. Så er den heller ikke i katten, så bliver bare fanget af min ansigtsløs dæmon. Du kan ikke løbe, jeg siger sadlen. Det er en sådan set ret i. Jeg sidder sådan så lidt fast i jorden, ikke? Ja, det kan jeg se her 3. Siger det. Jeg er alene hjemme hernede og sidder i komplet mørke, så jeg beklager, at jeg ikke har et facecam, men jeg ved ikke, hvordan man bruger sådan et, og ikke engang er mere. Om det er et almindeligt webcam, man bruger eller sådan noget. Og det er stadig strøm. Håber jeg ikke. Der er en side her. Kan jeg køre? Nej, kan jeg ikke. Shit. Ooh, out of 8 pages. Ah, that's so nice. I like it. I like it a lot. Right. Kan jeg se stadig støj? Prøv lige at løbe lidt. Wow! Hvad sagde den laver min lommelygte dernede? Wow, hvad laver nede ved min dealer? Kom til at stikke mig i buksen. Jeg kan bare høre den her lyd hele tiden. Jeg er lidt skammende. Nå, løb. De er fucking langsomme. Come on. So slow. So slow. Hey. Ja, lige før jeg sætter noget slow motion musik på her. Kom nu. Sig den side på den her. Yes, baby. No. Yes. Say. Oh. You see it now. Who's the not dong you there? Oh man, they're creepy. Running, I'm so speedy, running. Tag det roligt. Han kom sikkert bare for at aflevere den punkt, jeg tabte. Men der er nogle ting der i, som jeg ikke vil kendes ved, så jeg tror bare, jeg går videre. Det er da sjovt, jeg tror jeg er en cyborg eller sådan noget. Hvad er satan af det der? Oh, tunnelen! Ah, den har jeg set før. Okay, ingen ansigtsløs dæmon herinde. Ups. Der er bestemt ikke nogen ansigtsløse sider herinde. Hvad er det her? Det ser stort ud. Running. I'm so speedy. Running again. Oh no. Oh crap, det havde huset.
Ja, hader det lys, det er så skræmmende. Okay. Here we go. Nå. Okay, det er den her del, jeg bare ikke glæder mig til. No pages! No pages to me! En side. Ah, ja, slem at hun slår. Lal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